Hej så alle sammen, det er jeg for mig Benjamins nye kanal. Og ja, med glæde tillykke til os. Men det er ikke bare det. Fordi at vi vil lave serier nu. Og vi vil gerne have det sjovt sammen på vores nye kanal. Og vi er sådan nogle, vi snakker rigtig meget. Så var det vi besluttede i går, at mig og Benjamin vil gerne have en kanal sammen. Så det gjorde vi. Og nu optager vi på den her også. Men ja, der kommer en link ned til andre kanaler, fordi at der er flere kanaler, eller jeg har min egen, Benjamin har sin egen, og der kommer lige en link til. Men ja, det bliver rigtig skønt, når mig og Benjamin kommer til at optage sammen. Og det tror jeg bliver rigtig dejligt, fordi at vi er egentlig blevet rigtig gode venner, og det har vi været i ret lang tid. Men ja, det er ikke kun det, fordi at vi skulle lige starte den her kanal op, og så skal vi i gang, og så kommer vi med tingene og sådan noget, fordi altså vi skal jo lige i gang her. Så det kommer ikke lige bare whoopty, så er der 3 videoer ude. Men ja, vi laver serier, der er en, der hedder PvP-charm, og så finder vi faktisk ud af de andre med MCSG. Og måske CSGO. Ved jeg ikke. Men jeg har bare ikke CSGO, så jeg ved ikke lige, om jeg skal til at købe det eller noget. Jeg tror, jeg køber det. Men ja, mig og Benjamin synes selv, at vi er ret gode til PvP, så ja, det er faktisk derfor, vi spiller på den her, og sådan noget, og men altså, Benjamin han har så fået en ny brugernavn. Bare lige for at fortælle, at han hedder BenjaminC.dk, eller BenjaminC.dk. Og ja, mig og Benjamin er danskere. Vi er ikke sådan norsk eller engelsk. Men ja. Men det kan godt være, at mig og Benjamin kommer til at lade være med at lægge nogen ud i nogle dage, og så nogle dage lægger vi nogen ud, og så andre, der er der ikke lige procent 100. Fordi nu, det her, det er faktisk vores første kanal, vi har sammen. Og det er rigtig fedt. Så ja, der skal vi også lige vende os til det. Og en kanal sammen, på grund af, vi plejer bare at Skype sammen hele tiden, og nogle gange optager vi sammen. Men ja, så kan man jo gøre, og så kan, hvis man bliver rigtig gode venner, så kan man jo få en kanal. Og det gjorde vi. Men ja, det er bare det, jeg gerne vil sige og sådan noget, men så kommer vi også til at lave flere, men ja. Mig og Benjamin bruger rigtig meget tid sammen på Skype, og så var det, jeg spurgte ham i går, om vi skulle lave en kanal ind på en server, men så var det, han sagde ja, og nu er vi her sammen, så ja, vi skal nok komme til at lave nogle videoer med Benjamin, hvis I har tænkt på det. Og det gør vi. Så ja, hygge jer derude og sådan noget. Fordi nu har mig og Benjamin en kanal, så jeg glæder jer til
at vi optager. Så det er faktisk gerne det, jeg vil gøre. Bare, ja, det var det, jeg gerne vil sige for den her gang. Og ja, så må vi bare se den anden gang. Så ja, det var det for den her gang. Det var det her for den her gang. Og så ses vi en anden gang. Så hej.